husker altid på at like alle mine film ude på YouTube, når der ikke får tid til det. Og det er bare, så I ved det. Så nu ved I også det. Og bare med om at få gået i gang med at få liket alle mine film ude på YouTube. Lige med det samme, de fleste næsehorn dør af den slags kvæstelser. Men Tandy nægtede at give op og fik kæmpet sig på benene. That kicked off this process of months and years, literally, of people responding to her time of need. Det var en gigantisk udfordring at finde et såret dyr i det enorme område. Will samlede et hold af dyrlæger og endda en plastikkirurg til at hjælpe det sårede næsehorn. We operated on it 12 times, and to our amazement, her face responded, and the skin gradually started to close in, but we could see at a point that we'd have to help her and do more. So for the first time, they would attempt skin graft on rhino, which had never been done before. Kirurgi er særligt risikabelt i naturen. Det er farligt nok i sig selv at bedøve Tandy én gang, men de måtte gøre det hele 12 gange. Ja. 1-2 minutter, and she's gonna be up. Mirakuløst nok virkede behandlingen, men Tandy havde mistet et vigtigt værktøj til at kunne opfostre unger. Et næsehorn kan få over 10 unger i løbet af sit liv, men det var kun sket én gang før, at et